Her er Adam. Adam har lavet en webshop og vil gerne tage imod betalinger på nettet. Han har brug for en online betalingsløsning, sådan en har ePay. ePay svarer til dankortterminalen, når man handler nede i supermarkedet, bare på nettet. ePay leverer et betalingsvindue, hvor Adams kunder kan indtaste deres kortoplysninger. Hvis Adam skal håndtere kortoplysninger selv, skal han overholde en masse sikkerhedsstandarder, og det er både dyrt og krævende. I stedet tager ePay sig af denne del og gør det både nemt og billigt for Adam. Det foregår sådan her. Mød Eva. Hun vil gerne bestille noget på Adams webshop. Når Eva skal betale, åbner ePays betalingsvindue. Eva kan vælge mellem alle betalingsformer, som Adam har opsat hos ePay. Hun indtaster sine kortoplysninger og gennemfører betalingen. ePay kommunikerer nu med den bank, som Adam har lavet en aftale med. Aftalen med bankerne bestemmer, hvilke betalingsformer han kan tage imod. Adam kan lave aftaler med alle de banker, han vil, og vi tilføjer hele tiden nye banker. Eva vises en online kvittering for købet, når banken har godkendt betalingen. Når Adam er klar til at sende varen, hæver han betalingen, og banken overfører pengene til Adams konto. Det er det. Adam har fået pengene for bestillingen, og varen er på vej til Eva. Adam følger vores Kom i gang guide på start.epay.dk og opretter en gratis testkonto. Så kan han enten installere et plug-and-play-modul i sin e-handelsløsning, hvilket ikke kræver programmering, eller han kan indsætte et stykke kode direkte på sin hjemmeside. Uanset hvilken måde Adam vælger, kan han altid ringe eller skrive til os og få hjælp undervejs. Adam har en masse krav til vinduet, hvor kunderne indtaster sine kortoplysninger. Han bliver glad, da han finder ud af, at ePays betalingsvindue indeholder masser af funktioner og lever op til alle hans krav. Betalingsvinduet tilpasser sig automatisk til kundens enhed og vises perfekt på smartphones, tablets og computere. Adam ændrer vinduets layout, så det matcher hans hjemmeside, og han retter i de sprogfiler, der styrer teksten i betalingsvinduet. Han tilføjer endda et nyt sprog til sine udenlandske kunder. Han bruger Google Analytics til at tracke hele betalingsflowet og holde øje med sine konverteringer. Hvis du vil i gang med at modtage betalinger online ligesom Adam, så kan du få en gratis testkonto på start.epay.dk og prøve det hele, inden du beslutter dig. Læs meget mere på epay.dk eller kontakt os på telefonnummer 98 13 90 40 eller salg@epay.dk.